Shit. Det er lidt risky, eller de er måske bange for det. Ja, for fanden da. Eller? De kan jo godt noget rigtig bøffel, hvis de er langsomme. Men den kommer måske at sige, nu skal jeg det. Ej, den har flotte horn også. Det, altså, nogle de løber også unge. Ja. Are we ready? Vi så de 600 i blad. Nej, vi så løber på. Ja, vi så løber før det også. Ja, men vi så de her 6. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Vi kørte til 6 kilo på den side, og så kørte vi, og så var de der. Okay. Jeg forstår ikke lige helt det her. Nej, de er sådan meget sådan... Jeg tænker, vi er Er det bøffer. fordi de er unge, eller hvad er det, I siger? Nå, den har siddet på Den har tårnet. skadet Ja. der på låret. Jeg kan se de 200 over til venstre også. De er også Men de er skadet. udvendige, de kan også godt bare være fluer. Er det Det er det? selvfølgelig rigtigt, ja. Fordi fluer, de bider sådan et... En god kraft i det, der sidder på det træ. Ja, ja det er en ung han, ja. Det er godt nok flot. Så hvis vi er ved at få young. Ja. Well, we thought the other day was all female, but this one is a young male. There's a young man. Yeah. Oh, now it's